Okay, 3, 2, 1, nu. Du kan ikke skrue den, du kan ikke skrue. Hvad sagde du? Jeg er så tæt på det. Det er dejligt at være med hesten. Hallo, så røg hånden op. Det er et fantastisk pædagogisk værktøj. Så... Ej, jeg har helt glemt det. Jeg synes altså, det kunne være fedt, hvis I lavede højtekødssuppe ud af de der. Ja. Altså, det er ikke her, vi evalueres. Her er vi fokus på det, man synes, man mestrer, det man har lyst til. Med dem, man har lyst til. Os voksne, fordi vi tilbyder også relationer til de voksne. De hårde børster, de skal ikke køre på knogler. Men de hårde børster, de kører på de store muskler, ikke? Og de store maver. Når man bliver ansat her, for eksempel på vores SFO, så ved man også, at det forpligter til, at man har nogle fodervagter. Vi kommer om morgenen og fodrer og lukker hestene ud og ordner stallen, og så kommer vi igen om aftenen og lukker dem ind og tilser dyrene en gang til. Det der, det er en rigtig stor bunker. Det er en ordentlig pølle. Men prøv at se, vi er også nødt til at komme noget mere i. Kan du se, hun er gået igennem der? Ja. Jeg skal jo helst ikke ligge ned på beton. Fordi ellers den tandlæge, som vi bruger, hun har også et kamera inde. Vi bruger sådan en metafor her, at alle pædagogerne er sådan en svejserkniv. Vi har lidt det hele, men vi taler også om, at man må godt have en del af svejserkniven, som bliver slået ud oftere, fordi det er sådan en helt særlig niche, man har. Og flere af de her niche for ansatte pædagoger, vi kan få, jo flere aktiviteter kan vi også tilbyde til børnene. Den her ansvarsfølelse og fællesskab, det fælles tredje i, at det har vi sammen. Vi interesserer os for kattene, eller vi interesserer os for at få hentet æg ind hos hønsene. Eller der er sådan nogle forskellige ting, som jeg synes er rigtig godt. Jeg synes, det hele er sjovt her. Dyrene, man kan gå ture, man kan køre, jeg får bare hår, men det gør ikke noget. Gøder, alt muligt. Det er som at bage pandekager. Ja. Men bare anderledes. Ja, bare sådan nogle der med, hvor man putter ost og kebab i. Jeg får se. Jeg synes, vi er særlig gode til at møde børnene, uden at de skal føle, at de sådan skal levere eller præstere eller evalueres for den sags skyld. Så de kommer og er og gør det, de har lyst til. Det, de føler for er fedt den dag.